stolt, Robert. Jeg troede, du sagde, du ikke kunne kaste dig hen. Men det er en, der er meget større. Ja, heller ikke. Du skal bare have et billede af dit hoved deroppe, så skal jeg bare klare det. Det er i orden. Skal vi tage et billede og smide op? Hvor mange ellers så? Ja, ikke dog. Ja. Det er en træer. Der er bare satan. Det er Stefan. Nu fanden du ret på. Han viser en. Gå så, Pernille! Afglat! Ja. Jeg har dig så. Pernille. Bare taget. Hurtigt tid. Det er den sidste. Ja. Ja, du skal også. Sådan. Sådan lå den. Ej, Jannik, du er nødt til at løfte den der, hvis du har set den skæv. Jeg vil bare godt have noget æde. Jeg vil pisse det her på det. Ja, Skide det der stik der. Skide det forsigtigt stykke. Så kan man se det. 1, 2, 3. Send os det færre. Løb! Rolig. Ned tempo. Det er 80 spand. Yes, op. Tilbage. Ja. Ej. Vi er også færdige. Good game. Nu er det vist lige over. Ja, Sidder de fire på det er klart, dem der har været af en stykke tid, de er ikke så... Øj. Skal deres kamera på lige? Jeg sagde bare ikke. Jeg beder mere end jeg kan få, langt mere end jeg kan nå. Jeg har temperament for to, og kan ikke falde til ro.
når de andre ser på dig. Tror jeg du går fra mig. Og mange gange var det mig, der blev vred, og dine tårer løb med min samvittighed. Selv min allerbedste ven kan jeg sove til igen. Mørket samles i mit sind, og jeg famler som en blind. Og nu er jeg ked af, hvad jeg gav. Ked af de ting, jeg sagde. Jeg mente jo ikke nær så slemt. Men hvad gør jeg nu? Var det hele var glemt? Jeg ved det godt, men det er for sent nu. Må jeg gå? Jeg skal ikke om sådan her sindssyg. Fuck, det er creepy det her. Skal jeg svare på det? Kan jeg ikke svare på det, når jeg kommer ned? Det er lidt klamt det her. Kig bare, hold jeres fucking kæft dernede. Fuck! Det var hvad fanden med mig, han gør. Det føles virkelig klamt. Hold kæft, der er følelse, jeg var langt ned der! Jeg skal bare ikke bare sætte sig ind under. Må jeg gå? Og du går, ja. Helt det vender hovedet. For at dreje hovedet, så ligner det bare, at han går normalt. Prøv at hoppe. Jeg skal ikke op sådan her, sindssygt. Fuck, det er creepy det her. Bare slip. Jeg kan sige, at du kommer 1 meter ned. Halvanden. Så er der 14 tilbage. Kig bare, hold jeres fucking kæft dernede. Den er 12,5. Så er du 1,75 nede. Virkelig klamt. Nej, han står og spiller kort. Højre arm ud til siden, ikke også? Ja, sådan der, ja. Lidt meget nemmere, du. Ja, sådan der, ja. Sådan skulle vi være der. Det går fint det der, fortsæt bare. Hjælp den handicappede. Han har kun en hånd. Det er bare trukket op. Ej, rolig, ikke for voldsomt. Jeg skal heller ikke slå jer. Ej, hey. Godt, Niklas. Ej, der er rolig. JP.